mesteren gik ned, og han gik ind i rummet, hvor de to plattenslagere sad, og så tænkte han, der er jo ikke noget på deres liv. Gud fri mig vel, duer jeg ikke til mit embede. Det var dog forfærdeligt. Plattenslagerne vinkede ham hen. Prøv at se, det er sådan noget, hvor smukt stoffet chancerer. Ja, det er allerkærest. Det ser jo fantastisk ud. Gå nu tilbage til kejseren og fortæl, hvad du har set. Vi har et stort optog i byen. Ja, hvis vi får noget mere silke og nogle flere guld og sølvpenge, så kan det godt. Jamen, så er det en aftale, og så blev de udnævnt til vævejoner, og de fik ridderkorset. Mandagen kom kejseren ned og kiggede, og der stod de. Prøv at se deres noget. Det der skjorten, er den ikke fantastisk? Jo, den er faktisk allerkærest og vidunderlig og skøn, og han kunne ikke se den. Men alle i byen vidste, at hvis ikke man kunne se det stof, så var man dum og duede ikke til det embede. De stod og famlede nede ved gulvet og kiggede forsigtigt op på ham, indtil han kiggede hårdt på dem, og så faldt de det. Og smilede tilbage, og så gik de ud under den store parasol, og alle sagde, hvor er det flot, hvor er kejserens nye klæder fantastisk at se på. Indtil en lille dreng i din størrelse råbte, han har ikke noget på, han har ikke noget på, det gik fra mund til øre, han har ikke noget på. Kejseren stoppede, sænkede sit scepter, så stop. Alle blev rolige, kiggede på ham. Han kiggede tilbage på sine lakajer, hårdt, de samlede op, og han gik videre, som om intet var hent. Det var kejserens nye klæder. Men hun måtte fortælle sin nabohøne, har du hørt, hvad der blev sagt? Der er en høne, som vil pille sig for at se dejlig ud. Ja, var jeg en hane, så ville jeg foragte hende. Og den gik videre fra hønsegård til hønsegård til hønsegård til hønsegård til hønsegård. Og til sidst kom den til der, hvor det hele var startet. Der er 5 høns, som alle har pillet fjerne af sig, for at vise hanen, hvor meget de har tabt sig af kærestesorg. Og derefter hakkede de hinanden til blods og faldt døde om, til stort tab for ejermanden og skam og skændsel for familien. Og den lille høne, som jo var respekteret, det hørte vi jo i starten. Hun rystede på hovedet og stak næbet i vejret og sagde, jeg foragter de høns, men der er flere af samme slags, slikt skal man ikke fortige. Men jeg vil sørge for, at det bliver landskendt, kommer i avisen, for det har de høns og deres familier fortjent. Og det kom i avisen, og det blev trykt, og det er ganske vist, at en fjer kan sagtens blive til 5 høns i hvert tilfælde i hønsegården.